samler gratis energi i stege. Hvorfor ligger tager olie fra Kuwait, når vi har energien og ligger lige i vejkanten her? 59-årig Kurt Schiup står bag det kommunale forsøgsprojekt. Kan du ikke køre hjem og tilbage igen? En god idé er jo, at man fjerner det med det samme. Så ligger det ikke og udvikler CO2 i vejrabatten, men bliver brugt til energi. Her på stedet laver man græsset til brændselspiller, der kan fyres med. Det er en god kvalitet. Og når græsset er tørt, snittes det fint og presses til 8 mm lange piller. Det her, det er jo gemt solenergi. Det er jo sådan set det, der er hele ideen i det. At man gemmer solenergien fra sommeren til at fyre af om vinteren. Græssets evne til at brænde er blevet testet, og alene i rabatterne i Vordingborg Kommune findes en energimængde, der svarer til ca. 400.000 liter olie. Det vil sige ca. 110 familiers varmeforbrug på et år. Der er stor potentiale græs her, helt afgjort. Det man høster i år for at holde dem fri for tilgroning osv. Ja, Biver Nordahl fra Syddansk Universitet ser mange positive effekter af græs som energikilde. Det betyder så, at man dels reducerer CO2-aftrykket, og dels får man altså en hel del energi ud af det. Kan du ikke lige putte det over? Også hos Kurt Schiup arbejder man videre med potentialet. Rabatgræsset laves nemlig også til kattegrus og bliver muligvis snart brændsel på fjernvarmeanlæggene. Pengene ligger og flyder i hver side af vejen. Rabatten. Altså, det er kun et spørgsmål om at komme i gang. Også Dong Energy har vist interesse for Kurt Schiups ambitioner om at bruge rabatgræs som brændsel i fjernvarmeanlæg.